Hvad er det for et land, vi er i? Skal måske lige høre. Ghana. Ghana. Ja. Hovedstaden Accra. Accra. Så. Nu bliver vi hævet ud af bilen, og så bliver vi lagt i lænker. Det var en trist politibil. Nærtrykdelen der. Ej, det må jeg sige. Nå, det var ikke særlig selvsikkert. Ej, det var... Jeg skulle med, at jeg kom på bilen. Nu går om politiet. Så, nu så, der er folk opstand. Nu skal vi skal have det her bildæk af Niklas. Der bliver man hævet ud af bilen, og så får man sådan nogle bildæk over skulderen, og så er det ild til. Benzin i bildæk? Ja, det er billigt. Nej, det skal du høre.